altså den her lange vinterpause har jo gjort, at I har været rigtig tændte, og især du var jo rigtig tændt. Ja. På et tidspunkt i den forlængede spilletid var du lige overtændt. Hvad skete der? Ej, jeg vil ikke sige, at jeg var overtændt. Det er situationen der, hvor jeg får et gult kort. Jeg modtager bolden nede omkring hjørneflaget, vender rundt, kommer så til at tage et langt træk, og så sådan lidt halv prøver jeg og sådan at lave en glidende sådan og nå bolden først, men det kan jeg godt se, det kan jeg ikke. Så vælger jeg så at trække benen, men så vælger målmanden så at skubbe ud med sine fødder, sådan det er, at jeg rammer ham med mine knopper, og så ser jeg det. Jeg ved så ikke, om dommeren ser det samme, det gør han jo så nok ikke, at der er lidt skuespil over det der, fordi at så hoppede han lige pludselig rundt og skreg. Ja, men det er ikke det. Du får det gule kort, fordi at han havde kontrol over bolden, og du så alligevel fortsat. Det er det, du får det gule kort for. Ja. Og det der, der mener jeg så, at det skulle jeg ikke have, fordi jeg går slet ikke efter ham. Jeg ved godt, at han har fået bolden, så jeg prøver bare at trække mig væk fra ham. Men du er klar over, at du får det lige præcis sådan på det tidspunkt, så hvis I skulle have sparket straffe, så havde du ikke kunne få lov at være med. Det ved jeg godt. Så på vej ud af banen, der går du og peger. Og hvem er det, du peger på? Jeg peger på målmanden, fordi han ved det godt selv. Så I skændes lidt der, fordi du siger, det var skuespil? Ja, altså jeg gad ikke at sige noget til ham, men jeg pegede bare på ham, fordi han vidste, og han kiggede godt, jeg kunne godt se det, og han vidste det også godt selv. Så du prikkede lidt til hans dårlige samvittighed? Ja, han indrømmede det også godt nok efter kampen.